Mangler du et par skolefag i at blive det, du gerne vil? Eller er du ufaglært og gerne vil have svendebrev? Repræsenterer du en virksomhed, som ønsker opkvalificerede medarbejdere? Så er VEU Center måske noget for dig eller din virksomhed. Det har givet en utrolig faglig indsigt i mit daglige arbejde. Det har givet utrolig selvværd. Carsten Fabricius var specialarbejder og blev anlægsgartner, da han var 41 år. Jeg har jo altid nogle drømme, altså det stopper vel aldrig. Det tog Carsten 4 år at få sit svendebrev. I dag er der kommet nyt indhold i hans hverdag, og Carstens kompetencer bliver udnyttet fuldt ud. Man blev jo aldrig for gammel til at lære. Aldrig. Virksomheden Bolsen i Randers får dygtigere medarbejdere og ekstra ressourcer ud af det, når de sender deres medarbejdere på efteruddannelse. Det har givet os en større fleksibilitet. Nogle af vores kolleger vil gerne prøve andre områder af lageret, og det bakker vi naturligvis op om, så vi bliver endnu bedre dækket ind. Men de får svendebreve inden for lagerlogistik. Så i princippet får de jo bare svendebreve på det, de har gået og lavet i mange, mange år. Men de er glade for det. Og det er jo både chauffør og lagerfolk, vi har igennem. Vi får en stor pukkel nu her, så der er det bare enormt vigtigt, at vi har den ekstra ressource, også i tilfælde af sygdom, at vi kan undgå, at de andre bliver slidt ned. Vi brugte det i vinter, så det var det meget godt, fordi om vinteren er en død periode ved os. Og så er det fint, at vi kan sende folk på skole og sende nogen hjem på afspadsering, og så har vi stadigvæk nogen til at tage over. Den dag vi står og skal ansætte folk, jamen så er det klart, hvis vikarerne har gjort det godt, jamen så er det jo dem, vi henter ind. Selvom folkeskolen måske ikke rigtig var dig, kan du sagtens indhente det forsømte. Voksne får undervisning i både dansk og matematik sammen med andre voksne. Det er nemlig aldrig for sent at blive dygtigere og komme videre. Så hvis man gerne vil det, lærer man også noget. Man kan få en videre uddannelse, hvis man ikke har kunne klare folkeskolelivet. Hvis man ikke kunne klare et ekstra fag i dansk, så kan man tage det her igen. Det nytter ikke noget bare at sidde ved sin flade røv. Uddannelse er den allervigtigste ressource for Danmark. Derfor vil jeg opfordre dig til at bruge dit lokale VEU-center. Hvis du har brug for efteruddannelse, fordi du medarbejder i en virksomhed for et kursus, bliv uddannet fra ufaglært til faglært, så gå til VEU-centret og få et godt råd. VEU-centrene er til for, at der er én samlet indgang, hvor du får rigtig god vejledning og rådgivning om hele viften af efteruddannelser, voksenuddannelser og måder, hvordan du kan få et kompetenceløft på. Hvis du er en lokal virksomhed, kan du også gå til dit lokale VEU-center og få gode råd om, hvordan du efteruddanner dine medarbejdere og hvad der er af kursusmuligheder for dem. Tjek dine muligheder på veu-center.dk eller ring 70 10 10 75.